Jakob Ellemann tilbage i startopstillingen, og I vinder 1-0 over Sønderjyske. Det var vel en god lørdag for dig? Ja, det synes jeg. Det har været lidt længere mellem kampen den her sæson, i hvert fald fra start, og så betyder det jo alt at komme ind, og vi så også vinder, holder 0, og kommer fra den her topkamp med en sejr. Det er et rigtig godt hold, vi møder i dag også, og det er jo en god start på det her slutspil, vi får. Så det var fedt at være en del af. Og så var OB-knægten Ellemann tilbage, dengang der var lidt pibekoncert i pausen. Der vendte du dig lige rundt over ambulancesiden, og så lige med hænderne sagde, tag nu roligt. Hvad tænkte du der? Vi vidste jo godt, det var en dårlig halvleg. Men jeg tror, vi skal være enige om, at vi har brug for, for folk, der bakker os op, når vi er herude. Og vi går til halvleg med 0-0. Vi er ikke bagude. Vi har kæmpet med spillet, kæmpet med næb og klør for at komme til pause med den her 0-0 efter en dårlig halvleg. Det er vi godt klar over. Så har vi ikke brug for en langsid, der piver os ud, for at være helt ærlig. Vi har brug for opbakningen, og det har vi især, når det går dårligt. Så vil jeg hellere have, hvis vi har spillet dårligt, og man kan sige, vi er bagud, en 3-0, og så er det klart, så tager man derfra, ikke? Men vi har brug for noget energi og noget selvtillid ud til anden halvleg. Det får vi ikke af en pibekoncert, så det var egentlig bare det, der lige gik igennem mit hoved. Jeg ved godt, at de mener, det er bedste overbevisning derude, fordi de sidder derude gang på gang og bakker os op og ikke er tilfreds med spillet. Men jeg tror, vi skal huske, at vi er samme båd, og vil gerne vende det her, og det har vi nemmest ved at, kan man sige, få en god opbakning. Hvad bliver det så for en kamp, når vi også kigger på spillet? Ja, men det bliver en ikke ret god kamp for vores side. Altså, første halvleg var rigtig dårlig, og det ved vi også godt. Vi får også lidt voksenskild ud i halvlegen, og får prøvet at snakke lidt om tingene, for der er jo ikke nogen af os, der har intention om at gå ud og spille sådan en halvleg. Altså, vi vil gerne levere bedre, end det vi gør. Men vi får vendt nogle ting på hovedet i halvlegen, synes jeg. Ikke at det er en prangende anden halvleg, men vi spiller med hjertet derinde og får skabt nogle chancer, synes jeg. Og får så det her mål, og så får vi jo den kride kampen hjem. Når spillet ikke fungerer, så er det en kvalitet at holde 0, og så tage en 1-0 sejr over et rigtig godt hold, skal vi også huske. Ja, for I møder en god modstander i dag også. Sønderjysk spiller godt, de skaber også deres muligheder. Det gør I trods alt også, kan man sige, også på en omstilling og så videre, så det bliver en lige kamp på den front. Ja, det gør det vel på det chancemæssige. Det er lidt svært. Jeg kan ikke, men som du siger, det er et rigtig, rigtig godt hold, vi møder, og vel også det hold, der er tættest på en Superliga-modstander. Så på den måde skal vi også anerkende, at det er to gode hold, der spiller, og det er ikke et hold, vi bare kan forvente at gå ud og køre over. Og de præsterer nok lidt bedre efter deres gameplan, end vi gør i dag. Så synes jeg, det er en kvalitet, at vi vinder og holder nullet. Og Jakob Ellemann, der fik lavet sine taklinger, og naturligvis lige fik det der gule kort. Ja, det blev jo lidt en krigerkamp, så holder jeg mig ikke tilbage jo. Sådan er det. Og som sagt, så finder I vejen, Ellemann. Altså, man kan jo kigge, man kan altid dedikere kampen, kan man sige, eller dedikere kampen, og sige, hvad er det, der er godt, hvad er det, der er skidt, men I finder en vej til at vinde. Ja, altså jeg synes, vi har opbygget en god vinderkultur lige nu, hvor på trods af præstationer, så ved vi godt nogenlunde, hvad der skal til, og at vi skal holde et vis bundniveau for at holde de her kampe tætte, og så få dem tippet op til deres fordel. Det synes jeg, vi har været dygtige til. Men altså, der er jo ikke nogen af os, der ligesom står her og er tilfreds med det samlede udtryk. Og det er jo noget af det, vi gerne vil igen. Det er lidt den samme sang, vi synger, men noget af det, vi gerne vil arbejde med i den her sæson. Men jeg synes, vi har opbygget en rigtig stærk base i forhold til at få kæmpet nogle resultater hjem, og det er trods alt det vigtigste. Jeg synes jo, du får spillet rigtig godt på den bak der, som vi kender dig, kan man sige. Du får vel sult efter mere? Ja, selvfølgelig. Jeg har været inde og ude af holdet i den her sæson, men har også vist, at Oscar, han har kunnet regne med mig lige snart, han vil give mig chancen. Og jeg har bare sørget for at holde mig skarp. Jeg har haft en god opstart og taget de minutter, jeg nu har kunne få. Og så vidste jeg jo, at i fodbold, jamen, så nogle gange så får du chancen for at komme ind igen. Og hvis ikke du har holdt dig skarp, så bliver det også noget rod. Men jeg synes, jeg har holdt mig rigtig godt til, vist mig godt frem, været en lojal holdspiller hele vejen igennem. Og det betyder meget for mig. Og så er det også nemmere at gå ind og være med til at præstere sammen med drengene derinde. Du er jo det, man kalder en one-club player i din seniorkarriere i OB. Jeg bliver nødt til at spørge dig, hvor afslutter du helst din karriere hen? Selvfølgelig i OB. Så skal du have. Ja.